det har min mor Inge. Jeg har fået en idé på at lave en ny tjeneste på nettet. Det er et forum, et mobbefrit forum, hvor unge kan mødes uden at blive mobbet og uden at blive set ned på hver eneste dag. Det er fra 13 til 18-årige. Og ja, og måden vi vil gøre det på, det er simpelthen ved at gå ind og sikre, at hvis der er nogen, der ikke har en ordentlig omgangstone, så bliver de ekskluderet. Og man får heller ikke mulighed for, ligesom det er på de fleste sociale medier, at lave sig en flot profil med et flot billede, så man kan vælge kun at være venner med de smukke og dem, der ser godt ud, og dem med succes. Her bliver det noget med at vise sin kreativitet i stedet for. Ja. Hele det her forum går ud på at få nogle nye venner, eller at få nogle venner, og simpelthen kunne føle sig tilpas på nettet, fordi der er ikke rigtig nogen steder, man kan gøre på nettet, uden man skal passe rigtig meget på, hvad man siger. Man kan blive hængt ud rigtig meget på nettet. Rigtig let. Ja, altså jeg har været inde og undersøgt det her og fundet ud af, at det er ikke noget, man sådan lige starter op, uden at faktisk at have en hel del penge i baglommen. Så vi får brug for noget finansiel opstart, og vi får brug for noget vidensmæssig opstart. For godt nok er jeg sælger i hverdagen i min mands og mit trykkeri, men der kommer vi til der er vi på en anden plan, end vi kommer til at bevæge os med her. Fordi som mig ganske rigtig påpegede, da vi startede med at snakke om det her, så bliver det her en idé, som meget nemt kan føres til udlandet, lige så snart den er velkørende i Danmark. Ja, det vil den simpelthen. Den kunne hjælpe rigtig mange unge. Og det vil kunne gøre rigtig meget for de unge, der bliver mobbet, eller ikke rigtig har nogle venner. Så vi er faktisk helt sikre på, at vi med den her idé, hvis vi får den startet rigtig op, vil kunne lave en succes, der kan gå verden rundt. Og det håber vi, at I vil være med til at kreere. Ja, og vi mener, at vi har game changer faktor. Yes, det gør vi. Det har vi. Og vi skal bare have et lille skub i den rigtige retning. Ja. Så vær med her, så bliver det spændende.